det så Eufratfloden der til venstre. Tigris løber lige derhen af. Så der er meget landbrug her i hvert fald. Men det er så Eufrat. De løber så åbenbart ikke sammen. Ikke lige der, så Tigris. Men jeg tror, det er Tigris-floden. Det er ikke sikkert. Må lige finde den igen. Og jeg tror, det er Tigris-floden, den her. Det er ikke sikkert. Så skal tid til at kigge på det. Nej, jeg tror det er en sideflåde til Eufrat, den der. Jeg må lige finde Bagdad igen. Nej, Tigrisfloden ligger derude. Det er så Bagdad. Tigris-floden ligger her. Det er langt. Jeg kan ikke scrolle sådan her helt fra Bagdad ned til den arabiske golf. Nu så lige at springe dernede, ikke? Nej, det er så Tigris-floden. Måske. Lige zoom ind. Jo, der står Tigris. Tigris. Den løber ned mod Basra. I det sydlige Basra, der ligger det sydlige Irak. Ud til den der persiske golf, tror den hedder. Der ligger sådan et sumpområde dernede, der bor, det kalder man sumparaber. Det er araber, der bor i sådan et stort sumpområde. Faktisk hernede af Iran, Irak, så den der Tigris-flod løber så ind i, så der laver de samme nummer, de prøver at lave et vandreservoir her. Irak og Iran er ikke særlig gode venner. De har været i krig sammen også. De har lavet et... Det er så Iran. Så det er nok lige nemmere at finde, hvor er den der persiske golf. Den løber hernede. Yes, jeg kan ikke finde den der Basra by. Basra ligger helt herop. Den ligger ikke dernede. Basra ligger der. Og det er så måske slet ikke Tigris. Det er så Eufratfloden måske. Den hedder så noget helt andet noget, den flod. Den hedder... Jeg kan ikke læse det. Shirat al-Arab. Shirat al-Arab, et eller andet.
Så det der Tigris måske. Nej, jeg mener Eufrats. Og det er en kanal. Jeg ved det ikke. Der løber der sådan nogle, men det kalder man sumpabraber. Men nu så det der sumpområde er jo så tørret ud. Jeg ved ikke, hvad den flod hedder. Nej, det er så Eufrat. Det er så Eufrat floden løber så ned til Basra. Så hedder den bare noget andet, og det er så Iran. Grænsen til Iran der. Basra. Nå, det er så grænsen til Iran her. Løber langs den her flod. Og så den der Tigris flod løber så åbenbart ind i Iran. Så må den ikke, den løber der også noget andet der. Og det er så Irak, Kuwait, og det løber så ud i, det er så den persiske golf. Iran, Kuwait, dernede, der er sådan en kæmpe sø der. Så jeg ved ikke, hvad der skete med den Tigris flåde løb så hernede på et andet sted. Men lad os hoppe tilbage til Bagdad. Jeg kan ikke finde ud af, om jeg skal læse, hvor det løb. Så den der Tigris flod løber nok videre ind i Iran på et eller andet tidspunkt. Man kan følge den igen. Jeg har ikke overskud til nu. Så der er Bagdad, der løber Tigrisfloden igennem. Og mon ikke den kommer fra, hvor den kommer fra. Den kommer måske også fra Tyrkiet et eller andet sted. Altså fra de Kurdistan et eller andet sted der. Det er så tit. De gør det samme med at lave vandreservoir et eller andet sted der. Der er der noget vand, så der er nok en kæmpe dæmning der. Ja, der er der noget dæmning. Ligner der i hvert fald en meget med dæmning. Der er en dæmning der. Med nogle sluser. Tigrisfloden, men der er jo ikke noget vand. Der har været en sø her engang. Der så kommer så lidt vand tilbage nu, og nu er der ikke så meget sø tilbage. Fordi længere op, jamen så er det nok, jeg ved ikke, hvis du løber ind i Syrien, så er det Syrien, der bremser vandet. Og Tyrkiet igen, på samme måde som Eufratfloden. Det kan man se, når man finder en stor sø. Når man kan se en stor sø, så er det simpelthen fordi, de har knaldet en dæmning op. Ja.
eller noget, der ligner en utørret sø. Men man kan se, der er sådan et grønt bånd igennem ørken. Det er fordi, der løber en flod. Så der løber også noget af den vej. En biflod, men det er hovedfloden her, kan man se, den er mest kraftig. Så er vi i Mosul. Så der kan man se, der er nok skyde på, der ligger en dæmning der. Der ligger en kæmpe dæmning her. Man vil lige se, hvor land vi er i. Så det er jo så, det er jo Irak selv, der selv bremser deres vand. Jo, du ser, der ligger, vi er nok i Iran, Mosul lå dernede. Jamen, der ligger den der by Mosul. Og det er også i Microsoft Flight Simulator. De er også, nu er vi så den flight radar, vi bruger her. Det er Mosul International Airport. Yes, jeg kan ikke finde landingsbanen, men der plejer at være sådan en blå, jeg tror den er nedlagt. Jeg ved ikke, der er i hvert fald ikke nogen landingsbane. Det er da godt, at den er nedlagt. Du kan se, den er jo, den fungerer i hvert fald ikke, den landingsbane her. Det er jo de der byer der, er jo med i Microsoft Flight Simulator 2020, men der kommer en endnu flottere Microsoft Flight 2024. Man kan flyve op langt, man skal ikke gøre det sådan et Cessna 172 propelfly, så det tager flere dage at flyve rundt. Man skal gøre det sådan lidt hurtigere fly. Man kan også gøre det, det skal være sådan et hurtigt turbopropelfly, eller sådan en lille træningsjet. Jeg plejer at bruge sådan en lille træningsjet jagerfly. Flyver 600-700 km i timen, så kommer man lidt fremad. Så der er også den dæmning, kæmpe dæmning der. Jeg tror, det er grænsen til... må lige finde ud af, hvor vi er henne. I Erbil, vi er oppe i den nordlige Irak. Syrien, nej, den er, går ikke igennem Syrien, går op til Tyrkiet. Nej, der er nogle grænser til Tyrkiet deroppe. Så vi er i Irak, nordlig Irak. Som lige knaldede en dæmning op der. Og så lidt mere nordpå er grænsen til Tyrkiet. Campground og simpelthen en campingplads. Vi tager på teltferie her. Der er en campingplads her. Tigris. Så er der ikke meget vand der, men det er simpelthen måske til der er grænsen til Tyrkiet her. Så må vi lige se, Tyrkiet gør det samme nummer igen. De laver holder vandet tilbage et eller andet sted. Det kan man se, jeg ved ikke om det er Tigris også.
Nej, den der Tigris-flod løber så op. Det er bare sådan en sideflod. Det er så Tigris-floden løber derop så. Syrien og Tyrkiet.